Og det er så Mathias køkken. I dag har vi prøvet med en pande med margarine plus 4 koletter. Pasta i en pose og lidt kogende vand. Og så har jeg lige kommet noget salt i. Så skal vi gå have noget pasta. Det bliver meget farligt. Meget kan farligt. eksplodere, hvis det går for hurtigt. Og Karabitas, tilførte bobler og masser af røg. Det har der været noget. Vi vender tilbage senere med mere nyt. Vi er vendt tilbage med Mathias køkken, hvor kyletterne endelig skal på panden, hvor margarinen har ligget. Vi tager den første kylette og lægger. Det er tydeligvis aktivitet nede på panden. Så tager vi den næste og lægger. Tydeligvis meget bedre. Så tager vi den næste. Der gjorde han det. Og nu kommer den sidste. Er der plads til den? Er der plads til den? Den ligger lige i midten. Det er perfekt. Og der kan vi så se Mester Bimmer et eller andet stå og sidde med kartofler. Så skruer vi lidt ned for pastaen. Pastaen er nu skruet ned, men den bobler stadigvæk usikkert meget op for katten. Lidt sprøjt op. Så vender vi lige lidt rundt, så at isen kan komme væk. Det er nemlig meget vigtigt i starten af vores køkken. Vi vender tilbage. Vi er vendt tilbage med mere news på Mathias køkken. Vi skal nu til det rigtig farlige. Bestik på bordet. Ørerne af kopperne og han er pro til at bære. Følg tjener. Vi går ind i stuen, vi bærer os ind i farområdet, hvor vi ser de glupske fugle. Ja, I kan se til sydmanden, at de jagter os meget vel. Det går jo fint indtil videre. Nu ser vi så, hvordan chef Mathias Frans et eller andet, jeg kan ikke huske det, ligger gablerne på bordet. Krusene er placeret, og det er perfekt. Så skal vi have nogle bakker. Han har lige nu smidt bakkerne på, der vil vise, hvor kyletterne og pastaen vil stå. Vi er nu vendt tilbage til Mathias' køkken, hvor han skal finde ud af, hvad vi skal drikke. Stort øjeblik. Han åbner det iskolde køleskab med drikkevarer for 18. århundrede. Der er appelsinjuice, 2 forskellige saftevand, noget ketchup, som man ikke kan drikke, noget kultur og noget altså det der Charlie, æbeskød kakaomælk og noget ekspres let mælk. Æbeskød Charlie kakaomælk med den seje æbe der. Og så kan vi også se, hvis vi hurtigt lige rører lidt rundt heri, og lige ser godt ud efterhånden, og lige tjekker herunder, og de andre har fået farve. Så kan vi lige gå ud i rum. Så går vi os ud i det farvesrum igen. Vi går langt vej i den her. Jeg henter lige nøglerne bliver hentet, ser vi at Mathias der roder i sin langvidsætte kokkehandske. Han fandt for nøglerne bliver set. Sydækning folkemusik. Han åbner nu det brandvarme kælderrum. Og lys strømmer ind. Vi bliver nødt til at sende lidt senere. Vi har nu våget os uden for området og skal til at lukke den brandvarme derop. Og der er rigtig farligt, der er rigtig rodet. Vi ser nu, hvordan roden kommer ind. Vi våger os ind. Vi ser nu, hvordan det lugter og stinker i hele rummet. Det er simpelthen... Køleskabet. Det ryster helt vildt. Vi kan nå at åbne køleskabet. Lys igen. Og så kan vi kan se. Der er noget cola. Og noget dansk vand. Og noget squash orange. Det er professionelt gjort. Så kan vi have noget squash orange. Det synes jeg, vi skal. Det er bare det hører til kyletter. Kyletter der. Og så der går lige til. Shit. Vi er vel tilbage med de sidste news fra Mathias køkken. Så kan vi se. Pastaen er rigtig færdig nu. Derfor skal vi have så finder vi lige en kyletterne så gode. De ligger nu i 3 kms. Der er kun en lille side. Vi går over i opvaskemaskinen og ser, om vi kan finde et bedre side. Det kunne vi. Det var så rigtigt. Så tager vi lige og tager den lidt af. Vi går lige over den anden vej, for det sprøjter utrolig meget af flydende boblevæske fra syre, kulsyre-agtigt ting. Noget. Og så tager vi han hælder det.
Vi zoomer lidt ind den. Vi ser nu, hvordan det bobler med røg. Og så kan jeg et lille fif. Fiffet kommer nu, mine damer og herrer. Når man Smør. har hældt det frem, tager man En smørklat. Åbner. tager man en lille kat smør. Smør. Den to til. Hold det. Mega godt lavet. Kom nu ned i grunden der. Det driller utrolig meget, det her smør der. Vi ser, hvordan han prøver at få det af kniv. Sådan der. Langt om Og så nogen tager vi pastaerne. Den kommer over igen i gryden. Hælder over i og sætter den delicious pølse. Og så blander det sådan lidt. Så får det en dejlig lækker smag. Smøren giver den simpelthen utrolige kræfter. En sidste blik på billetterne, når vi vender tilbage. Action! Så kan vi se, at for man kan sådan en portion, tager man lidt af den suveræne pasta med lidt smør. Man hælder op til en okay portion, ligesom det her. Fantastisk! Og kyletterne er færdige. Den ene kylet og ligger her. Og så er det faktisk klar. Så kan man selv bestemme, om man vil have noget ketchup til, eller hvad man nu vil. Godt så. Og så er vi klar til at spise. Fantastisk. Det var så alt for Mathias køkken. Vi genforhandles, når vi skal lave noget andet mad, end det vi gjorde nu. Det var alt for nu. Tak for det.